Morgens Copenhagen Dogs program var spækket med rystende film om alt fra kannibaler og krig til ekstremisme og katastrofale klimaændringer. Dokumentaren The Cleaners foregår hovedsageligt i store kontorlokaler, men den er også en voldsomt foruroligende dokumentar. Den beretter om de underbetalte filippinere, som har til ansvar at tjekke indholdet i de billeder og videoer, der lægges op på de sociale medier. Og dagligt konfronteres de med alt fra selvmordsvideoer og halshugninger til børneporno og terror. Det er intet under, at flere af de ansatte blev totalt traumatiseret. Men disse såkaldte cleaners bliver også bedt om at fjerne en masse billeder og videoer, som ikke umiddelbart virker kontroversielle. Det er blandt historiske billeder og politiske satire. På den måde åbner filmen også op for en diskussion om internetcensur og overvågning, der ikke ligefrem tegner et flatterende billede af de sociale medier. Digitale platforme, der lever højt på trafikskabende had og konflikt, men som ikke ligefrem værner om sandheden eller den kreative frihed. Companies decide what can stay up and what must be taken down. Delete. Outsourcing should be disturbing to people in democratic societies. There are tens of thousands doing this work. All of it's done in secret. They need to be anonymous because we have a contract signed in. Our decisions will impact what 2 billion people are thinking. Og apropos diskussion, så mødte vi op til filmens premiere under Copenhagen Dogs i Cinemateket, hvor Berlingskes chefredaktør Tom Jensen og Socialdemokraternes retsordfører Trine Bramsen diskuterede filmen og de sociale medier. Og efter debatten i salen, så fortsatte vi diskussionen i Cinematekets kælder. Man sidder og tænker, hvad er det egentlig, der er sluppet løs her på kloden, ikke? Altså, og som så afstedkommer forskellige eksplosioner og problemstillinger forskellige steder på kloden på samme tid for forskellige mennesker. Det synes jeg, det er det, man virkelig sidder tilbage med, når man har set filmen. Altså en Mark Zuckerberg, Facebooks stifter, der stiller sig op og siger alt det gode, han tænkte formentlig, da han lavede platformen. Og så alt det har afstedkommet forskellige steder. Og hvad pokker gør vi så ved det på en måde, som gør, at vi ender et godt sted, og ikke et endnu værre sted, end vi er lige nu. Mm-hmm. Jeg stiller et rigtig sådan, måske lige lovligt prætentiøst filosofisk spørgsmål, jeg kom til at tænke over under debatten og under filmen også. Mod slutningen af filmen har vi også de her billeder af de her folk, der jo gennemgår Jesus lidelse også. Og alt det had her, som Facebook jo med til, føler man promoverer og svælge i, det er jo heller ikke noget, der sådan bare lige føler man er skabt ud af den blå luft, altså siden Facebook blev født for 12-13 år siden. Er vi simpelthen bare som mennesker for, hvad skal man sige, medfødt selvdestruktivt? Kan vi gøre det en forskel, hvis vi går ind og regulere Facebook mere og så videre? Altså, kan vi finde den der refleksion, som der jo betaler med filmen, vi skal finde kærligheden, vi skal reflektere? Er det overhovedet muligt for os? Jeg synes jo, det der er tilfældet med sociale medier, med den digitale kommunikation i hele taget, det er jo, at den tager jo alt det bedste og alt det værste ved mennesker, og så skalerer den det bare op sådan 10.000, 100.000 gange og op i globalt perspektiv. Og det er jo det, vi har svært ved at håndtere. Og det er det, som tech-giganterne har vist sig har svært ved at håndtere. Det er det, vi som sociale medieforbrugere har vist sig har svært ved at håndtere, og som man politisk har svært ved at håndtere. Jesus billede så jeg egentlig mest som et billede på de der stakkels rensere derude i Filippinerne, som må gennemgå alskens lidelser for at rense ud, ikke, på menneskehedens vegne. Men det er jo det, jeg synes, man ser med Facebook, det er, at det, der var slemt i forvejen, det bliver bare rigtig mange gange slemmere. Jo, og på den måde er det jo... Altså historisk har der jo altid boet en ondskab i mennesker, som ved hjælp af sådan nogle gruppedynamikker har kunne sprede sig, og hvor man har kunne overbevise hinanden om, at bestemte befolkningsgrupper skulle udsættes for alt muligt. Og man kan sige, det rigtig skræmmende ved Facebook er jo, at der går det bare så meget hurtigere. Og på den måde kan Facebook bruges som talerør til at få skabt den her gruppedynamik, ligesom altså for ondskaben, ligesom at det også kan få i millioner af mennesker til at samles om en sød video af nogle katte. Altså at skabe et sammenhold på den måde, som jo er den positive side. Men det trigger noget, som ikke er rart i mennesket, og som jeg tror altid har været der, men som det bare
får antændt på en hurtigere måde. Mm-hmm. Jeg vil jo gerne høre jer som om hver især inden for jeres specifikke område, så som chefredaktør og som politiker, hvilken rolle, altså hvilken effekt man kan have på at sætte spotlys på den her problematik i forhold til de sociale medier, både i forhold til netop at sætte det i rampelyset, så vi bliver bevidste om det, alle os, der ikke bliver konfronteret med det sådan i dokumentarfilm eller i viser sådan hele tiden. Og hvad kan man gøre for at påvirke folks mindset i en positiv retning til, at de tager mere stilling til det? Ja. Jamen, jeg synes jo, at der faktisk er ved at ske noget. Altså, der er ved at ske, der er ved at... Det er jo nyt, det her. Det er stadigvæk nyt. Der vil blive skabt en bevidsthed om, altså, at hvad er det, vi får, hvis vi for eksempel kun er på sociale medier? Hvis al den oplysning, vi tilegner os, hvis vi får den via sociale medier, hvad er det så? Hvor ender vi? Ender vi et godt sted, eller ender vi et knap så godt sted? Ender jeg et godt sted, ender jeg et knap så godt sted? Og den der skelnen mellem, hvad de sociale medier kan, og hvad andre former for oplysning kan, herunder de klassiske medier, som jeg kommer ud af, det er for mig at se en vigtig debat for os, fordi den jo også er et afsæt til, at vi kan fortælle historien om, hvorfor det faktisk er vigtigt at orientere sig på andre måder end gennem et feed. Det jeg egentlig synes, man tager med sig nu efter 10-15 år med sociale medier, det er, de kan og må jo aldrig stå alene. Mm. Altså, det må jo aldrig være det eneste sted, den demokratiske debat foregår, eller det eneste sted, folk lader sig oplyse. Fordi så går det galt. Mm. Så ender man som slave af en eller anden algoritme styret et eller andet sted fra, i stedet for at være et frit og oplyst menneske. Mm. Der synes jeg, der er noget at lige tage med nu, hvor vi alle sammen har været på Facebook i 10-15 år. Der, hvor jeg synes, der var et rigtig interessant tema i dokumentaren, var også det her med, hvordan stater kan presse Facebook til at lave specielle regler. Og jeg kan selv huske, at jeg var i Kina for nogle år siden, hvor Facebook var lukket fuldstændig ned. Det kunne man ikke bruge. Hvor en stat nu sidder og kan sige til de her store giganter, sociale medier, I må gerne være her, men så er det på vores præmisser. Det synes jeg faktisk også er en yderst uhyggelig udvikling. Og så omvendt er jeg lidt ambivalent, for jeg vil gerne have, at de overholder dansk lovgivning også. Så. Ja, og en kombination af nogle kæmpe store tech-giganter, som har monopol i virkeligheden på en stor del af kommunikation på sociale medier, og så regimer og nationer, der går ind og lægger op sådan politiske, sådan tæt politisk regulering og censur ind, den er rigtig giftig for den frie debat i verden. I've seen hundreds of beddings. Ignore, delete. The danger is that we might lose democracy because we're willing to give it up.